Tal indtil du får det noget bedre. Jeg troede, du skulle tilbage til Tokyo. Jeg har ikke tænkt mig... Overlad du bare Akakabuts til mig. Hvis du besvimer endnu en gang, vil det blive yderst alvorligt. Jeg fortæller dig det som din læge. Idiot. Tag det nu roligt. Tag mig en silver, til du får det bedre igen. Kom nu, Silver. Hvad er der i vejen? Kom nu. Herr Hidetoshi. Pil er skam udmærket våben. De er endda meget mere kraftige end din farfars gamle sløve gevær. Det tror jeg ikke på. Læg nu nogle kræfter i. Hvad siger du så? Det er en rigtig jagtbue. Og mere præcist end farfars gamle gevær. Og for at trække den her bue, må man først lære, hvordan man gør det. Men først... Derfor er man nødt til at træne hårdt for at have kræft. Hvis du skyder på tæt hold med den... uden problemer gennem både skin og ben. Men jeg tror nu altså stadig ikke på, at en bue har flere kræfter end et gevær. Daisuke. Den her tiger fangede jeg i Kina. Bilen gik lige igennem jorden og blev hængende i klip. Har du virkelig skudt dem alle sammen? Ja, jeg har skudt dem. Andre sig med tiderne, men det største problem har altid været at finde den rigtige partneren. Farfar vil aldrig kunne gå på jagt igen. Hvad? Jeg er ikke engang sikker på, om han nogensinde vil kunne forlade hospitalet igen. Gå på jagt igen. Farfar bliver Akakabuto aldrig dræbt. Hvad skal vi gøre? Han mener
set, Silver. Fra i dag af skal vi to være partnere. Egentlig galt med dig. Du har spist så meget nu, at der er ikke mere tilbage. Pyt med det. Han skal jo vokse. Lad ham bare spise en 3-4 skål ris. Det går nok. 8 skåle. 8 skål ris? Dit lille fjols, du får ondt i maven. Tak for mad. Foråret kommer sent i Tohoku, men sneen begynder at smelte allerede i maj. Og Ricky ved, at det betyder, at det snart er sæson for alt. Jeg træner meget hårdt. Hvad? Daisuke! Tak. Lad os løbe hen og høre. Farfar! Nej! Skynd dig, Silver. Hent Hidetoshi. Silver forstår, at situationen er alvorlig for Gohei. Der er ingen tid at spilde. Nu er der intet, han ikke kan klare. Han føler sig uovervindelig. I takt med, at Daisuke har vokset sig stærk, er Silver blevet mindst lige så stærk. Han skal nok klare sig, men jeg kan ikke lade farfar her være alene, Daisuke. Silver. Hør her, jeg bliver hos ham i noget søvn, min dreng. Bro bliver skyllet væk hvert eneste år af smeltevandet. Vi må finde et andet sted at komme over, tror jeg. Bjørneungerne er røde på ryggen.
Undskyld, at jeg lånte din jagtbue uden at bede om lov, her Hidetoshi. Godt, jeg tror, vi kan komme over her. Se der, doktor. Se der, det var der, Asesosus hest blev angrebet og dræbt. Det er jo komplet umuligt at komme. Vi kan komme over, hvis vi bare går lidt længere opad. Ja, det skal vi nok klare. John, hop over floden, John. Og så binder... Vil han virkelig prøve at komme over med den der? Det er bjørnlort, og det er stadig friskt. Vent lige lidt, Silver. Vent. Silver, vi må lige spise først. Et æsbeløv, det forstår jeg ikke. Det burde jo være muligt. Pyha. Sulten. Silver, vil du ikke? Det var ikke Daisukes mening at dræbe fuglen. Men pilen ramte kraven præcist i hjertet. Det er første gang, Daisuke har dræbt et levende væsen. Han gjort et dybt indtryk på ham. På jagt efter Akakabuto. Silver, nu går vi. Silver, kom tilbage! Hvor er den stor, jeg har ikke... Silver! Silver, kom tilbage!
Silver er en modig jagthund. Selv mod en indlysende overmagt kaster han sig frygtløs ind i kampen. Også selvom det kan koste ham livet. Hvor slog lynet ned? Vi kan alligevel ikke bruge vores gevær nu, før det holder op med at tordne sådan. Hvad var det? Deres vinterhi er det ikke altid under stenene. Men Hold afstanden. Ikke mere end 600 meter. Er det okay, John? Så afsted. Silver beder om Daisuges hjælp. Den eneste grund til, at en så lille hund tør stå ansigt til ansigt med en så stor bjørn, er fordi han stoler på Daisuke. Men Daisuke er lamslået af skræk. Det er umuligt for ham at løfte sin fod. Silver at kæmpe. At situationen er farlig. Hans liv er i fare.